Vi starter forfra med serien om landsholdets legender. Michael Laudrup lægger ud om lidt med sin historie. Der er direkte onside kl. 20 og senere selvfølgelig NFL. Vi serverer American Pie igen næste weekend. Der får du fireren. Just Eat præsenterer programmet. Alt fra chili con carne til kylling i sur sød sovs. Just Eat. What the hell did you get him? Psychos or us? I suppose we have to register you as a lethal weapon. Vidbringende våben 1, 2 og 3, tirsdag til torsdag på TV3 Plus. Savner du opmærksomhed? Så opret hellere en profil på TV3 Casting. Langt til siden. Alle aldre og typer søges på tv3casting.dk. Tænk på din ånde, inden andre gør det. Lad SB12 skylle sorggasserne væk, som er dem, der forårsager dårlig ånde. SB12. Sikker ånde i 12 timer. Nu er DanskeSpil.dk også Danmarks nye store poker- og casino-site. Kom ind og prøv at spille poker. Du spiller på dansk, men du spiller også mod resten af verden i et kæmpe internationalt pokernetværk. Der er poker for begyndere og for øvede. Og der er masser af pokerturneringer, som kun er åbne for danske spillere med tårnhøje præmiesummer. Inden på DanskeSpil.dk er der nu også et kæmpe casino, hvor du kan spille roulette og blackjack. Og så kan du vælge mellem hundredvis af sjove spilleautomater, hvor du kan vinde rigtig store jackpots. Gå ind på DanskeSpil.dk lige nu og få en tusse i velkomstbonus. DanskeSpil.dk, Danmarks nye store poker- og casino-site. 8 timer på arbejde. Halvanden time derhen og hjem igen. 5 timer med tv, computer og telefon. Lav mad 12 minutter, som vi så spiser på et kvarter. Det er ikke så underligt at være længes efter tid. For livet er ikke dagene, der passerer. Det er de dage, du aldrig glemmer. Business Danmark er den individualistiske fagforening for salgs, marketing og rådgivningsfolk. Din virkelighed og inviterer dig med i en masse individualister. Alle har noget at sælge. Vi styrker din konkurrenceevne, så du kan skabe resultater for dig selv og din virksomhed. Bliv medlem nu og få de første 3 måneder til 0 kroner. Gå ind på businessdanmark.dk. Undskyld, har du noget på tilbud? Om jeg har noget på tilbud? Det kan jeg godt nok love dig her, ved du hvad? Jeg har stået hele dagen. Jeg har stået og råbt, at der er godt træt. Nu vil jeg bare gerne have udsolgt, så jeg kan komme hjem til konen. De sidste stykker bliver solgt ud til bondpriser. Så er det nu bare med at slå til. Kubuden lige. Kom så her. Full rate ved det, som det er. Spar, hvor du kan, og få nu hele 4, 5, nej 6 megabit til kun 179. Bestil nu. Spar 400. Full rate. Simply low cost. Er din medspiller på Bet24. Bold. Følg analyser af håndkogede kampe med Dynamit Odds eksklusivt på Bet24. Så du får endnu bedre chancer for at ramme plet. Tilmeld dig nu. Få Morten Olsen på dit hold. Og op til 1.000 kroner i bus som ny spiller. Bet24. Vind mere. Mød sofistikerede og eventyrlystne personer. Registrer dig nu på seedate.dk og udlev dine fantasier. Totalkredit har lavet et super spændende håndboldsite. Her kan du vælge, hvilken håndboldspiller du ligner mest. For eksempel Mikkel Hansen. Og det er jo mig. Undskyld, hvad er du gang i? Gud, vi er tvillinger. Tvillinger? Amen. Men er du til håndbold, så gå ind på det nye håndboldsite på Facebook, hvor vi har samlet alt om håndboldherrerne. Se det hele på facebook.com/skrumpene. Super. Overdrevet hot. Big jalapenos. Prøv den også med kylling nu hos McDonald's. Nu kredit har bidt mig lave en øvelse med dig. Du skal under hypnose lære at nu kredit er en banker.
Du ser mig i øjne, du slapper af. Du er lidt bitte barn igen, og fuldstændig modtagelig for new intrig. En blå butterfly åbner sine vinger. Den gør dig glad. Hver gang du fremover ser farven blå, bliv glad og tænker på NuCredit. NuCredit er en banke. Blå! Bestil en blå time og få nye øjne på din økonomi. Casino Euro er elsket af spillelystnedskere. Med Casino Euro får du de mest populære spilleautomater på nettet. Casino Euro har desuden blackjack og poker, og nu kan du prøve gratis eller få helt op til 100 euro. Gå ind på casinoeuro.dk og prøv i. Herinde onsite giver vi ordet til Michael Laudrup. Han fortæller om højdepunkterne og omkostningerne ved at være en af landsholdets legender. Rigtige mænd passer på deres krop. Matas mand. 100% for mænd. Programmet præsenteres af Bet24. Vind mere.